Jeg fik lige en besked fra en af jer, der følger med på Instagram, om jeg aldrig nogensinde har en dag, hvor jeg bare tænker, at den her dag, den skal bare overstås. Jeg skal ikke gøre alle de ting, jeg normalt gør, eller træne og meditere, og alle de her ting så tidligt op. Og det er faktisk sjovt at spørge, fordi lige nu, der er jeg syg på femte dag, og jeg sover helvede til. Så jeg er både røvtræt, og jeg bliver mere og mere syg for hver dag, der går. Men jeg står stadig tidligt op og træner og gør alle de ting. Grunden til, at jeg gør det, det er fordi, jeg vil det her så meget. Der er kun én ting, som jeg virkelig, virkelig gerne vil. Og det er at blive en af de bedste inden for iværksætteri. En af dem, der har skabt nogle af de fedeste virksomheder, som har ændret ting i folks liv og har ændret ting for de kunder, vi har i de forretninger, som har bygget noget, som er nyskabende, som er innovativt. Jeg vil det så meget, så jeg kunne græde, altså, og det har jeg gjort undervejs i den her rejse, fordi jeg ofrede mig så meget for det. Fordi jeg vil det mere end noget som helst andet i hele verden. Og hvis man vil noget nok, så er man også villig til at ofre rigtig meget for at gøre det. Og til at tage på arbejde i 14 timer, selvom man er syg, og man kun har sovet 3 timer om natten de sidste 5 dage. Og måden, jeg bliver ved med at motivere mig selv, det har jeg lavet et par videoer om, men det er simpelthen ved og blive med at minde mig selv om, hvad er det for en fremtid, jeg har foran mig. Hvad er det for en liv, jeg kommer til at leve, når jeg lykkes med det her. Og det er så fedt for mig. Simpelthen trukket hen imod det mål og den vision, som jeg har. Jeg skal ikke skubbe mig selv. Jeg bliver hævet ud af sengen om morgenen og hen og træne og hen og arbejde og give den gas og være herhen til kl. 22. Så ligesom jeg har sagt mange gange før, så handler det om at fokusere, skære alt andet fra i dit liv. Koncentrer dig om én ting. Dyrke den interesse, den passion i dit liv, indtil du ikke kan tænke på andet. Det er simpelthen det. Så svaret er nej. Jeg har ikke en dag, hvor jeg tænker, at den her dag skal bare overstås. Jeg har kun dage, hvor jeg tænker, at jeg skal give den så fucking meget gas, som jeg overhovedet kan. Fordi jeg vil det her mere end nogen andre, jeg kender.